alle sammen? Jeg hedder Kim Møller, og jeg kommer fra DBU Sjælland, hvor jeg er formand for DBU Sjællands børne-, ungdom- og seniorudvalg. Grunden til, at jeg sådan set er kommet her i dag, det er fordi, jeg har en pris med til BSF. Og jeg troede, jeg havde fået større bifald der, men det fik jeg altså ikke. De ting, der stod, det var, at børnefodbolden var ryggraden i klubben. Vi har de sidste 3-4 år taget imod 60 nye medlemmer i det, der hedder børnefodbolden. I har gjort en masse tiltag omkring børnefodbold. I har organiseret tingene her. I har sørget for, at der er trænere. I giver dem uddannelse. Og der er en rød tråd i alt, hvad I laver herude. Jeg skal bruge to. En rød tråd her hos mig. Ja. Årets børneklub 2018 hos DBU Sjælland, det blev BSF. Det er jo en pris, som vi er rigtig stolte over. Vi har i flere år arbejdet for at få en rigtig god børneafdeling i BSF.